Jeg stinker altid i den her genbrug af gammel dame. Hvor er Bøllebop henne? Bøllebop? Var det lige det? Hvor? Det er sådan min bedstemor, hun på det på. Hej, vloggen! Det man kalder for en... Hvad nu det hedder? Dækbilleder. Nu har jeg jo en brødskær, det kan være. Men jeg ved ikke, hvad man får det fra. Skal du have en væk? Ej, det bliver for meget. Jeg kan have det i køkken og på mit værelse. Ja, nu kom der fjettefinger på. Sorry. Det er da gratis. Nej, det er ikke gratis. Der er 50 kroner. Står lige og overvejer. Jeg overvejer faktisk at købe den rigtigt. Den er ærlig fed. Nej, den ser godt nok flot ud. Hvad skete der? Det er på såret. Jeg ikke bare kan. Hæsling. Jeg har sagt noget med at vække sådan en mønt ned i mit hoved. Nej. Bare sig det. I den dør. Den skal have noget luft. Min mor var ham der derhjemme. Peter Truman. Buddha. Jeg tror ikke, det er Buddha. Det er vise. Ja, det tror jeg også. Han der Trevor fra GSA, han har sådan her. Så er der bare en. Det er smart for mig, for jeg vil aldrig kunne betale det. Jeg vil være sådan, hans shopping addiction, så vil jeg være sådan, oh fuck. Det er min første blev det hjemme her. Det er min musikvideo. Er det en pasteret, I lavede det? Ja, det er sygt lækkert. Den laver vi i næste uge. Ja, det er ja. Days. 2.000. Master. Hvad? Det er hver gang. Fire. Hvad skal vi så? Nå, er det mig, der skal spille melodi? Hun ved jo heller ikke, hvilken sang det er, vel? Fordi det gør hun vel ikke. Hvad mener du? Nu skal du ikke sidde og spille. Jeg skal spille, når du skal gætte. A. Paul Signe Høns. B. Tommelfinger. Tommelfinger. C. 3 små soldater. Hvad er det? E. G. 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 E. G. Det er jo fucking nemt. Det er jo fucking nemt, det der. Den der lille finger og tommelfinger. Tommelfinger. Det kommer jeg jo høre. Er det her skæmt? Ja. Ja. I går så fik vi en mail om, at vi har fået det i Tanzania. Kun måneder. I Sambab. Nej, det hedder det ikke. Det hedder ikke Sambab. Det hedder Sambabam. Ja, det er heller ikke. Vi har besluttet os for, at vi tager det. Ja, det er nok fra august til december. Det glæder mig til, at vi skal. Og så skal vi til Zanzibar. Hvis vi nogen kan finde ud af, hvor det er. Stop, du sagde, at Mount Everest lå i Tanzania. Ja, nå, men følg med. Det er sådan en fed sådan en effekt. Kom. Vi skal ikke på bøger. Kan du finde ud af det? Tydeligvis ikke. Så man så bare, eller hvad? Det er først på 3C. Hvad er vi? A, B. Hvad er vi? Kan ikke bare stille den her? Jo. Ej, vildt. Nej, den her. Hvordan ser man så, hvad det er for en, der er ens? Det står her. Rebecca Pins. Nej. Okay. Det er din. Nej. Nu skal vi vist. Jo! Vi åbner sammen, vi åbner sammen. Skal vi ikke bare tage den på nu, og så bare smutte? Sådan her. Jeg vil gerne se den. Nu åbner jeg altså. Skal jeg med? Ja. Hvorfor? Ja, det var Den gider ikke. Ej. Wow. Ej. Og det er vores egen. Det er ikke bare en, de viser os. Nej, det er vores. Vores navn står på. Ej, hvor sjovt. Ej, hvor vildt. I har også begge to HG her i. Jo. Har I selv valgt det? Ja, det tror jeg. Jeg har valgt det. Nej, ja, du har også den i blå. Jeg har taget fordi du har taget den i rød. Du har taget den i rød. Ja, Hvor har du glemmer hende? Nå, der. Ej, det gad jeg bare Det er ikke. Det faktisk skulle jeg ikke pænt have. Jeg nok. tror, jeg har bare taget den. Men jeg så lige stjerner.
Har du stjerner? Jeg har sgu ikke stjerner. Jeg overvejede at sætte 5 på, bare fordi jeg havde stjerne i mig selv. Når man kun har 4 af, så bliver det lidt pinligt. Ja, så er jeg sådan 4 stjerner har vi med lige meget. Det var sjovt, du ikke vidste, du havde valgt den i videre. Jamen, jeg kan ikke huske det. Så hvad, vi skal ikke engang prøve? Jeg skal nok prøve den sammen med dig. Så gør vi det. Ikke nu. Fandme, ikke mens vi skal ryste op. Så vi skal lige have en chance for at gå godt. Nå, jeg tror, det her der. Jeg tror, det er spillet kort. Nej, det er de der ting, vi skal putte på. Kan man ikke bare klippe det deri? Jo, men du har fået mulighed for bare at sætte dem på i stedet. Men det synes jeg da, det er lidt for pænt. Hvem er det, der har en hue, hvor der står businesswoman foran? Nej, hvor sjovt. Jeg skal altså lige trutte i den her. Er det en fløjt? Hvordan trutter man i den her? Så er det ikke fløjten, altså. Hvad fanden er det så? Fløjten, det er det, dit tøfter. Så får du faktisk. Men der er hul i. Not for children. Eller hvad fanden? Det er lidt spændende, det. Ej, jeg glæder mig så meget. Så tænk. Ej, har du ikke brug? Hej, Sadat. Derovre er fandt vi vores. Nej, det er flot. Der var lige... Nej. Fucking god. Ej, jeg kunne suge. De sætter sådan en ære i og laver nogle hummer. Så ligger den 100 meter under havet. Måske fra 1930. Det er ikke sådan noget. Det er tæt på. Det er lidt sjovt, hva'? Ja. Lille lejdyr. Hvad sker der lige? Er det bare generelt? Er nogen, der tager billeder? Det er værd. Jeg tror, der er grønt. Jeg tror, du har ret. Det er sådan en til. Okay, det er det der Paris i prøven, London, nej? Ej, det skal vi ikke. Jo. Det der var. Very nice. Very nice. Så vender den rigtigt. Skal du se hende? Det kan jeg. Kan jeg også lige tage billeder af det? Vi løber bare. Jo, vi løber bare. Nej, vi løber ikke derovre. Jo, vi gør så. Vi løber. Vi løber, Aarhus. Vi løber. Ja. Løb. Ej, er der mega bra. Vi skal altså rykke lidt på den. For Ibrahimovic og hvad de ellers hedder. De skuespiller. Prøv at se de bygninger her, hva'? Billeder af dem. Det er sindssygt. Du fortsætter bare hele vejen rundt. Det er jo helt sindssygt. Ikke noget der. 2 sekunder. Hvorfor er der kun den på? Hvad synes du? Om Very London nice. Indtil videre. Very nice. Very nice. Hvad synes mor? Good. Far? Very nice. Very nice. August, der har vi øjet. London Eye. Det er fascinerende. Man kan godt se, at det blev restaureret for nylig, var. Det er jo mange år. Jeg kunne ikke se, at Buckingham Palace video pakket ind. Det der er også vores lavbørn. Ja, så der er lige dem, der laver i baggrunden. Ja, hvordan skal vi? Prøv lige at se, hvor vild den bygning der den er, var. Jeg får den til at fokusere. Wow. Jeg havde lige glemt, Big Ben var i baggrunden.
kigge op. Ja, jeg er godt nok heldig med her, hva'? Og nu er her Queen Cape Cana der. Queen James. Det er den vej. Og kirken. Den er her. Jeg tænker, at der er den går jo på sådan. De har blå skilte. Gamle engelske. Ja, så går vi herned og tager. Den er så lækker, den undsætte. Det er godt, vi filmer lidt ned af. Den er bare meget lang, kan ikke det? Du skal holde den der hånd stille. Ja, den kan se samme længde. Nej, den er meget længere. Det var lidt besværligt. Jeg kan ikke finde ud af, om den er fin nok eller dårlig. Den ser lidt lang ud. Den ser virkelig lang ud. Så beholder jeg den her. Det er også godt. Er du tørstig? Nej, det er nogen, der vil have en nøglering? Nej. Sådan der. Ja, tak. Nej, tak. Jeg har min BMW. Lige få fat i den. Den er sådan en slanke en, den her. Nej, prøv at se. Nu fik jeg på mig selv. Så er det jo ikke nemmere ved den. Hvorfor? Der kan man selv gå ind og spise, Lise. Lad os så se, om der er... Okay. Vent med at tage en spejl. Stivs. Den her. De er gode begge to. Prøv at slappe dem bagefter. Dernede, det er ikke nok. Holy moly. Prøv lige det. Fuck. Så har vi prøvet det. Det tog lang tid for at lade mærke til det. Jeg er sikker på, at du kommer til at se de film mange gange i dit liv med det. Findes der en sang om chicken wings? Ja, det gør der. Everything prøver at synge den. Chicken wings, ja. Det kunne være lækkert nok. Skal vi få McDonald's? Vi skal have chicken wings. Gå her. Hvorfor går folk her? Og så blev hun foldstiv. Hvad er den rigtige historie? Så må jeg tage billeder. Vi skal ikke lige igennem. Det er lidt ligesom med vores sommerhus. Lige nu går vi ved prinsesse Dianas, der hvor hun boede, og dronningens lille søster. Imens Malou er meget obsessed med så en pølsehund, der går lige om bag os. Den er mega cute. Hun er op over hegnet. Nej, vildt sød. Gå derhen, vi skal kunne se sluttet Det er ikke et billede, det her, det er en video. Det er også fair. Bedste burger ever. Kom, mor. Aure. Det er video. Men det skulle du sige. Jeg troede, at du så billeder, jeg var klar til at poste. Videokamera. Ikke Zoom. Jeg ved, det er Zoom. Så stop. Hej, Amalie. Hej. Okay, jamen, jeg går ikke tættere på det. Du må bare ind på Ane. Det gad jeg da ikke. Det var mega pinligt. Hvordan har du det med Lu? Jeg er lidt træt. Ja. Landede i Billund for 3 timer siden. Hvordan føles det at være en blogger og en YouTuber og en up-and-coming influencer / famous person? Jeg synes bare, det ville passe meget bedre, sådan at vi sådan se. Jo. Og sort som en bil. Sort. Nej, no. Hvor var det, jeg kunne få mit spil her? Er den lukket ind? Nå, her. Udløber snart. Indløs. Bare til indløs. Sådan nogle grupper for folk, der havde udfordret den. Nej.
Men du vil stadig, men du vil bare ikke skrive matematik. Nej, jeg kan ikke skrive en opgave i matematik, sådan jeg kan sidde og regne ud. Hej, velkommen til Volley Tournament. Der har vi Søde Kalaks. Interviewer, okay. Jeg siger til interviewer. Jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg ved ikke helt, hvem holdet er, så jeg ved ikke helt, hvad vi skal holde med. Okay, hvordan vil du forklare offside-reglen i volleyball? Den kender jeg ikke til. Nej. Ærgerligt. Er der en? Nej. Nej, det er jeg. Er det journalist? Ja, fuck dig, Karl. Det kan vi ikke. Hvad er det? Jeg kan ikke tekste for det op. Baby, there's no other superstar, you know you like me. Papa, Hej og velkommen til dagens Hvem fuck er du? I dag har vi Valdemar med. Valdemar, sig hej til kameraet. Vi har kun et liv og et puslespil. Ja. Og hvis du kaster noget, Nej, vi har ikke kun et liv. Ja, det gjorde så, og det har vi sagt 10. 25. Hun har en stor finger. Tak. Ej, det var så her på video. Kom så. 3, 2, 1, 10. Den går tilbage. Okay. 3, 2, 1, 1. Så er det din tur. Okay, sidste. Jo, gør du. Jeg har kun et blå armbånd. Jeg kan ikke være med til det. Desværre. Det er ikke så fint kamera. Nej, jeg vil heller ikke. Hej. Nu får Gustav kameraet. Gustav. Vi giver den her videre til en, som der har krøller. Jeg giver den her videre til en, der har krøller. En, der har krøller. Hvad siger hun? Jeg giver den videre til en af mine venner. Til en, der har krøller. Hvad? Jeg giver den videre til en, der blev meget pænere, da hun fik panden her. Skal jeg smile? Du skal give den videre til hende. Nå. Hvorfor? Skal jeg sige noget? Optager den mig lige nu? Hvad skal jeg sige? Så lyder budskab. Jeg skal jo ikke kigge på mig, det er jo hemmeligt, det jeg siger. Du er god nok, som du er. Alt skal nok gå. Hvad skal jeg så sige? Jeg giver den videre til. Nå, jeg forstår. Jeg giver telefonen videre til en, der ikke kan finde ud af at lave puslespil. Jeg har fået telefonen med en fejl, men jeg giver den videre til en, der hvis navn starter med A. Ej, det var dårligt. Jeg giver den videre til en, der ikke kan finde ud af at lægge de der brikker sammen. Det er enormt. Jeg kan godt lide. Jeg giver telefonen videre til Christoffer, sangerens kusine. Fordi håret ligner nudler. Christoffer, det er min fætter. Jeg giver den videre til en, der har den mest basic sko i blandt os. Hvem skal jeg Malou har den samme sko. Basic, fordi hendes er gammel. Det betyder, at jeg købte den senere, hvor de var basic. Og Malou købte den. Okay, fint. Hvor er du god i med, du synes? Skal jeg lige tænke lidt? Du er god nok, som der er, Sara. Jeg giver telefonen til en, som kunne... Nej, jeg tror ikke. Klip lige det af. Jamen, jeg tænkte ikke. Jeg sagde bare noget. Jeg giver telefonen til en, som jeg tror kunne vinde en Nobelpris for årets bedste vlogger. En Nobelpris? Hallo, hvorfor er det, vi filmer på det her led? Det her led, det er langt bedre. Vi filmer det på det her led, så bliver det en lang, og så bliver det for langt. Det her... Det er mega kavt. Okay, vi filmer den der. Ja, okay. Jeg giver telefonen videre til en. Det er faktisk ret svært, når man ikke har tænkt over det. Ja, det er det. Det er nemt, hvis man ikke tænker. Jeg giver telefonen videre til en rødhåret. Nora! Var han der ikke? Ja, han var så. Oliver Skovhugger. Sig noget. Jeg giver den videre til en, der er god nok. Du er god nok. Så jeg gjorde lige sådan her. Jeg lavede lige sådan her, så nu skal du slå den, fordi jeg gjorde sådan her. Okay, og så skal du slå. Har du ikke trykket slå? Nå, nej, men det kan du cut fra. Fordi det er en god Nej, det er godt. Hvis jeg skal betale det her, så må du bare nedlægge 60 kroner. Ja. Vi flyder bare afsted.